Du tabte din mobil, nu er skærmen krak. Du panikker, men vi har din ryg. Lige meget om det er iPhone eller Mac, vi giver den kærlighed og gør den stærk. Skærm, batteri, lad det stikke og led. Vi ordner det, mens du tager dig et feeling. Bullshit, kun færre pris. Vi får din tech til at spille no divas left behind. Få det fikset, get it fikset. Vi redder din dag, vi gør det quick. Computer, tablet, mobil i krise. Kom forbi os, vi har den bedste pris. Få det fikset, Get it fixed, DK. Ærlig service og erfaring med teknik. Vi er klar i København. Du ved hvor vi bor. Teknik med hjerte, det er det vi står for. Vi tager imod din fejl og dine knas. Du får din enhed igen uden spas. Vi bruger kvalitet og siger ting er rent. Du slipper for undskyldninger og teknisk bøvl der stinker. om du er gamer, studerende eller far. Vi fikser det du holder af uanset hvor du var. Sæt den ind eller kig forbi. Get it fixed, det er din tech-teori. Vi gør det fordi vi kan, og fordi du fortjener det bedste, yeah. Teknologi skal ikke være stress. Bare rolig, vi klarer os stærkt. Få det fikset,